er godt. Ja. Hvorfor har du sådan en pip? Ja, nu skal jeg fortælle dig. Vi var nede i Thailand. Vi var nok en gutte på 6. Ja, 6 stykker, det var det nok. Ej, Flemming har mistet nogle lemmer. Ja. Lad os bare fortælle, at han mistede min bilulykke. Eller, lad os kalde det for en bilulykke. Han mistede min saks. Vi var en gutter på 6 nede i Thailand. Jeg ved godt. Ja. Og vi mødte en lille pige. Ja, vi mødte en pige. Vi mødte en pige på 6. Hun var kun 6 år. Hun var på noget regne, så var det fint nok, ikke? Nu er vi på noget regne, så det var fint, ikke? Og hun tog bad os 6 handjob for kun 60 kroner. Men ved du hvad? Vi slog hende i ansigtet, og så kan du også et handjob gratis, ikke også? Jamen, så koster det jo ikke 60 kroner. Nej, det kan jeg godt fortælle dig. Og lektien er, hvis du ser en thailænder gennem masser, så bliver du ind og remme nederligt. Du er nok badass. Ja, det kan jeg godt fortælle dig. Du er rigtig badass. Ja, de morfar er badass, ikke også? Ja, se, der er en UFO. Ej, det er det kraftigt ikke. Det var ret flyver. Ja, det er kraftigt ikke. Au for helvede. Ej, jeg pættede. Det må du elske, morfar. 10 spiller, der slår dig lige i ansigtet, ikke også? Undskyld. Og det vil du have hørt snart, du. Det minder mig faktisk om din mor. Nu skal du høre. Din mor, vi ved godt alle sammen, at din mor er en mor. Ikke også? Hun er en luder. Nej. Det er hun. Det er hun. Det er jo din datter. Ej, det er kraftigt. Jeg har 16 i forvejen. Det vidste jeg ikke. Ej, det behøver du faktisk heller ikke at vide. Det er nu er du faktisk nødt til at dræbe dig. Det bliver nødt. Nej. Ja, det gør jeg. Ja, sidste. Skal i helvede. Ja, det skal du kraftigt. Nej. Det er kraftigt med grimmeste bare, jeg nogensinde har set på. Det er helt vildt. Jeg tror faktisk, jeg skal tørre øl. Kraftigt muligt,